ikke den grimmeste, jeg nogensinde har set. Ej, det er altså ikke dig. Nej, det synes du alligevel ikke. Er du enig? Nej, det er jeg ikke. Hvad har vi her? Jeg gætter på, at vi skal snakke om solbriller. Ah, bodybrillen. Yes. Ej, de passer godt til dig. Er de gode? Ja. Jeg er sådan lidt sommer... Hvem er de her? Sommerguy. Du ligner lidt sådan en rockstjerne eller sådan noget. Ja, det er da meget mig. På den dårlige måde. Ja, okay. Prøv at se. Ej, de er flotte. Du pisser ikke på nogen, der har de her på. Nej, det gør man ikke. Ja, det er det. Man bliver sgu lidt bange. De er virkelig flotte til dig. Jamen, jeg prøv at høre, det er så sjovt med den her trend, fordi den startede jo faktisk for 2 år siden. Mm. Ikke? Jo. Og der var jeg bare sådan, det er okay, det er det grimmeste, jeg nogensinde har set. Der er jeg total mainstreamer, du ved, jeg adapter den først efter et par år. Jeg har købt min første par hurtige solbriller. Det ligner faktisk lidt dem der. Jeg elsker dem. Jeg kan altså bedst lide dem der. Kan jeg ikke få dem? Hvad så med mig? De har været bedre til dig. De har nitter på. Nå, den grimme rockstjerne eller hvad? Nej, det er en sej rockstjerne. Ish. Kan vi lige rewind, hvad det er, hun sagde? Du ligner lidt sådan en rockstjerne. På den dårlige måde. Er der egentlig nogen, der ikke kan bære en hurtig brille? Ens mor nok ikke så super fed. En hurtig brille? Ja, fordi så kan jeg sige, åh, men jeg gider ikke måske at tømme opvaskemaskinen, fordi du er hurtigere end jeg er, mor. Så tager man på, og så tømmer man opvaskemaskinen. Det er faktisk et vildt godt tip. Reglen med hurtigbriller, hvornår man kan bære dem eller ej, det er, jo lækre man er, jo mindre kan man bære den. Mm. Er du enig? Nej, det er jeg ikke. Eller er det fordi, at jeg sagde før, at du så pæn ud med hurtigbrillen på? Ikke? Ja, det er faktisk en halv sviner, jeg får. Jeg synes, at både du er pæn med og uden brillen. Ja, det kan blive mange. Den er god, den her. Ja, den er rigtig god. Do. Ja, det er faktisk også kæmpe do for mig. Er det her en do-solbrille? Det synes jeg, hvis det bliver smallere end det her, ja. Så er det en do. På med hurtigbrillen, mand. Ud og fyr den af. Kæmpe do. Kæmpe du. Og du kan aldrig få for mange hurtige briller. Nej. Jeg tror faktisk, jeg er på 16. 16? Ja. Det er for mange hurtige briller. Nej. Jo, det er alt for mange. Jeg synes, en hurtig brille er et kæmpe du, hvis man kan bakke det op personlighedsmæssigt. Hvis man kommer, og man ejer den, så fungerer det. Jeg er helt enig. Der er ikke så mange don'ts, synes jeg. Jo, don't have 16. Ej, undskyld. Undskyld. Jeg kan ikke se noget her. Jeg vil gerne have dem her med hjem, tak. Har du en kæreste? Hvorfor? Tag dem på igen. Men så får du fandme hurtigt en kæreste. Jeg synes bare, det er mere til at pige med sådan en solbrille her. Er sådan et kat-eye-solbrille? Jeg synes, man gør sådan her. Er det lidt cool? Du kan ikke have den på andre måder.